kan spise alle de her is her på under 10 sekunder. I dag, som sagt, så skal vi smage på en masse mærkelige is. Der er is med snøffelsmag, brunsvigersmag, der er is med citron, alle mulige mærkelige smage. Så det vil jeg prøve at smage på, og så vil jeg sige, hey, er det noget, I skal have? Er det noget, I skal have? Det ved vi ikke nu jo. Lad os bare starte ud med skumbananis. Slå mig ihjel. Men hvad må man ikke glemme, når man spiser is? Det er rigtigt, man skal aldrig nogensinde glemme det i sit liv. Energidrinks. Så vi åbner lige. Yes. Jeg ved jo ikke, om det er noget, jeg kan lide det her, men jeg har taget en frækspand med. Eller det er en skål. Hvis nu det skulle gå fuldstændig galt. Skumbananis! Vi havde faktisk en kammerat. Han lever så ikke mere. Han blev så overhovedet ikke kaldt skumbanan. Han blev bare kaldt bananen. Og det skal jeg helst ikke ind på her, hvorfor han er det. Det er noget med hans tøjsmag. Det ligner faktisk et omvendt røvhul. Nå, lad os prøve at smage på det. Det dufter af skum i banan. 10-4, vi skal videre. Hold kæft, mand! Den er god! Den er kraftedeme god, mand! Jeg elsker skumbanan. Kæft, mand! Det er noget, jeg kan lide det her. Det er noget, jeg kan lide. Og jeg skal lige faktisk prøve, at jeg ikke får tæer hele den her skumbanan på herfra. Og har jeg selv gået med i maven til næste. For satan, mand! Hvordan er det muligt? Det her, jeg gør. Det her, det vil gøre hver en pige køge. Så hvis I lige har sådan en date, så rive lige skumbananen frem. Hey! Skal du med mig hjem og prøve at smage min skumbananens-is? Hva? Skal du med mig hjem og smage skumbananen? Skumbananis! Den får 8 ud af 10. Hvem kan ikke gøre lige snøfler? Det kan jeg i hvert fald godt lide. Men jeg glæder mig til den her is der her. Is med snøfler. Snøfler? Jeg elsker snøfler. Jeg glæder mig til den. Lad os prøve at smage den. Smage snøflen. Den dufter ikke så meget snøffel, men det er mere karamel, end man kan fornemme. Det her, det har bare ikke at skuffe, mand. Kraft egentlig ikke. Hvis det skuffer, så kæft, den er hård, den her. Lad os prøve at se. Der ligner, der er noget snøffelværk ned i. Lad os prøve at smage. Hold kæft! Hvor er det godt, det der, mand. Jeg kan godt fornemme snøfflen. Det kan jeg godt. Jeg ved ikke, hvor de vil hen med det. Det der top der, det er bare til pynt. Snøffelsmagen, det er, jeg tror seriøst, de har smidt snøfflen ned i de der klumper, I kan se. Så det er lidt at snyde, så kunne jeg også godt lave en snøffelis. Bare lige skriv ned i kommentaren, hvis I skal lave en snøffelis. Husk at like og subscribe på den video med jeres venner og jeres mødre, og dem der ikke er jeres venner. Jeg kunne lige så godt købe en snøffel og bare æde den. Den skuffede lidt. Den smager snøffler, men det er lidt ligegyldigt, det var nice. Jeg tror, jeg vil give den 6 ud af 10. Men jeg stadig frøger nok, jo den er ikke lort. Den er ikke lort. Jeg springer videre til næste is. Jeg elsker snøfler. Næste is er citronmåneis. Den glæder mig lidt til, for det er kraftedeme længe siden, jeg har smagt en citronmåne. Men jeg spiste det godt nok. På et tidspunkt, der levede jeg stort set kun af citronmåner. Og det var egentlig, fordi det var det eneste, jeg blev tilbudt. Åh, den dufter frøderen. Det var barndomsminder. Altså helt bogstaveligt talt, jeg levede af citronmåne i halvandet år. Måske plus minus nogle par måneder. Men det var, fordi jeg blev ikke fort med andet. Det var et eksperiment, min oldemor har i gang. Men det var ligegyldigt. Citronmåneis. Lad os prøve at smage det her. Jeg kan godt dufte citronbunden, når jeg stikker hele snuen i, eller det dufter også lidt af marange. Fløde og kagestykker fra EU. Citron er ikke EU. Okay, mand. Lad os prøve at smage en ulandsk citron. Altså, hvad vi kunne bruge brækspanden her. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har dårlige minder med citronbunden. Smager lidt for meget måne. Altså, citron. Altså, den... Det kan jeg godt tro. Det smager... Jeg fik sådan en øl. Det smager det, det skal. Af røv. Det smager citronmund, det er det, det får ud af det, men citronmund som is. Siger jeg bare ikke, hva? For helvede, jeg fik koldt nakken. 3 ud af 10. Øj, for satan, den skal have mere af. Det skal jeg kraftedeme ikke have mere af, det kan jeg love dig, far. Næste is, det er Marianne. Hende glæder mig til at smage. Det er sådan nogle bolcher, Marianne-bolcher. Det kan være, at jeg lige kan få dem op her. Eller i billedet. Ikke i røvlig. Nå, men lad os prøve at se, hvordan Marianne, hun ser ud. Marianne-bolcher. Okay, det har jeg overhovedet ikke regnet ud. Jeg troede, den ville være vi, mig, vi. Marianne, hun er bare vi udenpå og brun indeni. Jeg har faktisk regnet med, at vi ser sådan nu. Men det er mere brun, end hvidt. Hun har nok haft det dårligt. Den dufter Marianne-bolcher. Lad os prøve at smage den. Ja. Der er meget brun i den. Jeg hænger en faster, der hedder Marianne, der elsker sådan nogle Marianne-bolcher der. Og jeg synes faktisk overhovedet ikke, den smager som hende. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg kan give den. Hun er faktisk så krig lige uge på.
Meget brun indvendig. Den er der, men ej, det er faktisk ikke. Det mangler noget mere. Det er peppermint. Det mangler noget mere peppermint smag. Ja. Den smager nok af Marianne. 4, nej, 3 ud af 10. Hun er fandme ikke iskogkendt, Marianne. Den her, den lyder sygt ulækkert. Det er tyrkisk peber. Det lyder som noget, der vil være sygt klamt som is. Jeg hader tyrkisk peber. En gang der blev jeg tvunget. Det er lige mig. Det var nums. Ja, det er ligegyldigt. Jeg skal ikke snakke om alle de dårlige strabasser. Jeg er meget hårdt liv, jeg har haft. Ja, det har været hårdt. Den ser godt, den er klam ud. Den dufter af tyrkisk peber. Om man kan lide tyrkisk peber eller ej, så må jeg give den det. Jeg laver den is, der ligner fucking ulækkert, mand. Jamen, jeg kan godt fornemme det lidt, når jeg stikker snuden ned. Lad os prøve at smage her. Helt ærligt, ligner det her noget, I ved? Yes. For mærkeligt det her. Det er tyrkisk peber, men kraftigt er stærkere, end jeg plejer. Det er længe siden, jeg har smagt det, men det er som om, der er sådan nogle stykker ned i her. Jeg skal ikke have mere af den, men jeg ved ikke, om det er en af dem, der har smagt allermest, og det er de sgu. Kæft, den skal. Hvad fanden kan æde den is her? Føj for helvede, mand. Den smager, den skal, men en is, der smager det her, det er der ikke nogen is, der skal. Den giver jeg 2 ud af 10. Men hvis du kan lide tyrkisk peber, så er det bare om at løse på, så klamt den ser ud, mand. Det er klamt, mand. Det er kun klamt, det her. Det skal man ikke have. Føj for helvede. Føj! Tyrkisk, mand. Føj for satan, mand. Så skulle det bare være vildt dansk peber. Jamen, da vi nåede til den, jeg glemmer allermest til, nemlig brunsvigeren. Jeg elsker brunsviger, jeg er fynbo. Men inden vi når til den, ikke også, så skal vi lige hurtigt med på den her, der her. Brownie is for Karen Wolf. Ej, den der tyrkisk peberfyr der. Føj for satan, jeg er nødt til at tage en ny ske. Ej, den ser jeg gerne. Jeg er lige nødt til lige at på nu, som man siger. Lige få renset lidt ganen. Så vi renser det ud. Inden brunsvigeren, så skal vi smage brownies. Brownies-essen. Og det er Karen Wolf. Det sætter sig i det. Det ser frøret nok ud, fordi nu er en is. Jeg prøver lige at dufte. Dufter ikke af en skide, men lad os prøve at se, om det smager en skide. Det er fandme ulækkert. Det smager bare fløis med chokolade i. Det er helt normalt. Så er der sådan nogle bløde klunker. Ej, det er der under i buksen, mand. Bløde klumper. 4 ud af 10. Ej, 5 ud af 10 kan godt æse, men jeg var lige så godt bare købe en almindelig is. Der er ikke noget brownie over hende, det er jo. Det kan da godt være, der er noget karn over. Så vi nåede til den, jeg har glædt mig allermest til. Brunsvigeris! Og det er fordi, jeg tænkte bare, fuck, det lyder egentlig mærkeligt. Jeg har aldrig tænkt over at lave brunsvigeris. Hvorfor har jeg aldrig tænkt over det? Jeg er kraftig med drengerøv nummer 1. Så der kom de mig i forkøb med 1000 tak, Mejeris. Det kan enten gå fuldstændig galt, eller gå fuldstændig godt. Hvis det går godt, så håber jeg kraftig mig aldrig nogensinde, at de ender med at stoppe med at lave den her is her. Jeg glæder mig! Jeg glæder mig kraftig, men det gør jeg. Er der egentlig noget, der her en visvier? Spændende. Lad os prøve at dufte til den. For helvede. Arh, den ligger ikke godt ud. Den dufter ikke særlig meget brunsviger. Jeg kender kraftigt med mit brunsviger, det gør jeg. Den her, den dufter fandme meget brunsviger. Og jeg ved ikke, om det er, fordi de prøver at ramme visvigeren, eller vildsvinet, eller rundsvigeren. Okay, jeg holder min kæft nu. Jeg prøver at tage sådan noget, hvor der er brunt lidt over det hele. En ordentlig bi. Det her, det er sandhest-tea. Kom så, ikke svæk mig nu! Kom så, premieris! Kom så, det kan godt være lige en afføring, men det kan da være, det smager godt. Smager brunsviger, men lige var jeg meget fynbo, jeg bliver, så tror jeg satan ikke aldrig nogensinde, jeg skal smage brunsvigeris igen. Føj for helvede en omgang, puha. Jamen det, jeg tror, det er selve det brune i svigeren. Det kan jeg simpelthen ikke. Ej, den har faktisk prøvet at vende lidt. Er det ikke det hvide, eller? Okay, men det er mærkeligt, men der er sådan nogle. Der er selve, du ved, svigeren, farinen, den prøver jeg lige at undgå lidt. Så er der sådan nogle klumper, der er selve brødet, der er selve kagen, selve svigeret. Det kan jeg sgu egentlig meget godt lide. Men der er lidt for meget farinen i. Jeg tror faktisk, det kunne være frøret nok, hvis den ikke var dyppet i farinen. Det fynske guld. Det brune guld. Den vokser på mig. På flere måder. Brunsviger, når man tysker. 7 ud af 10. Så den tror jeg, jeg er færdig. Så fik vi smag på det is der. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg håber, I nød. Husk at give et like, husk at subscribe, husk alt det andet der. Send den her video til alle jeres brunsviger-elskende venner, hvis I har nogle venner.